Okay, flydende eyeliner. Jeg lægger den på med en eyeliner pensel, som ser sådan der ud. Sådan en lille tynd en, eller det behøver ikke at være vinklet, den kan også bare se sådan her ud. Og så gør jeg det, at jeg tager min eyeliner, og så tager jeg min pensel, og så tager jeg simpelthen produktet herfra, og lige former penslen, så den bliver spids. Sådan der. Og det vi så går efter, det er en lige linje. Og faktisk når du så når til yderpunktet af øjet, så skal den bare gå lige over. Så får vi det der kattemandelformede øje. Godt. Og nu når jeg så her til, hvor mit øje begynder at gå nedad, og der vælger jeg så bare at tage stregen lige ud. Og så tegner jeg en streg fra her hvor øjet mødes faktisk, hvor øjet slutter, og op og mødes med den streg, der går lige ud, og så farver man lige den trekant. Så. Det er sådan, jeg godt kan lide den. Og hvis jeg nu har ekstremt meget farvet øjenskyg på, så kan den godt være måske lidt mere ekstrem, og hvis det er, jeg bare har stille og roligt, så kan den sagtens også bare være meget, meget, meget tynd streg. Men jeg kan godt lide, at den vinger sådan lidt ud. Jeg synes, det giver en flot øjenform. Det er også ofte mange, der spørger mig, om ikke det er sværere at ligge på andre, end det er at ligge på sig selv. Nogle spørger. Nogle tror, det er sværere at ligge på sig selv, og andre tror, det er sværere at ligge på andre end sig selv. Jeg ved faktisk ikke helt. Altså når man ligger på sig selv, kan man sige, så kender man jo sit eget ansigt, og man ved, hvor der eventuelt er nogle folder og nogle... Ej, jeg har ikke lyst til at sige rynker, men jeg kommer sgu nok ikke udenom at skulle sige rynker. Men når jeg laver på andre, så ser det bare sådan mere som et lærred. Jeg tænker ikke så meget over det. Det ved jeg ikke. Jeg tror ikke, jeg har nogen sådan favorit som sådan. Nogle gange så er det også meget rart at prøve nogen, der har lidt andre øjenformer, end man selv har. Sådan. Flydende eyeliner. Check. Har du spørgsmål, så skriv endelig til mig, eller lav en kommentar til videoen. Jeg håber, du kunne bruge det. Vi ses. Hej.